helt vildt bange, så fangede han bare ude lige op i mit hoved. Så stod jeg bare, wow, hvad er sket her? Så måtte jeg lige sidde med noget is. Ja. Jeg troede, det var en eller anden, der havde en af hestene måske. Den er meget frisk. Men den springer fint over. Den springer helt højt over. Ej, en gang der løb jeg for meget. Stop den ikke. Super. Nu skal hun med godt nok, så den ind i dobbeltspring. Jeg havde det dobbeltspring der. Så er der en, der siger det her. Ja, det var mega sygt. Hun blev trådt på. Ja. Ej, det var Det gider jeg ikke, det der. Næste rytter på banen er start nummer 37, det er Emilie Vistisen. Start nummer 38, Louise Andersen, bedes holde sig klar.